Når det kommer til formering af kaktus, er der stor forskel på, hvad der er nemmest fra art til art. Nogle sætter mange små sideskud rundt om moderplanten, som man forsigtigt kan grave op og plante over i en ny potte. Hvor andre er det nødvendigt at tage en plantedel, bræk den af, lad den ligge og tørre et par dage, og så prik den over i noget ny, frisk så- og priklemuld. Endelig kan du også vælge at købe frø og så dem selv.